Der er det en, der blev stå. Kan man se, hvis man kigger derovre? Hvad kan man så se? Så kan man se derovre. Man kan også se, hvor det er.
er svært, Peter. Ham der med den røde kryds på der. Han kan sgu ikke se ret meget. Nej. Nej, han fik ham. Ja, nemlig, ja. Ines herovre. Den er vores sag. Soldater! Alle mine 1000 mand! Nu finder vi at se det her med jer! Op på linje! Jeg sagde på linje! På linje, Carsten! Jamen, hvem? Hvilken linje? Jens Hedda. På linje! Ja, han kan gemme sig bag ved ham. Jeg vil sagt fremad! De soldater er godt nok på. Det er en lille skjold, der er det. Jeg hæver kun grønne. Ja. Vi kan ikke over på den anden side nu. Gedunk. Det er vildt, hva'? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Godt, folk! Det er lige til at løfte dem op, så vi kan vise folk her i Horsens, hvordan vi cirkulerer, hvor vi kommer fra. Han har bare ikke lavet det. Nej, men jeg spørger bare. Nu tror jeg ikke, min telefon kan Den store, den er på. Han vejer 2,3 kilo. Så, men det er også vant til jorden med. De vokser op ind i Han er ikke. Jeg tror, det gør de. Fra den dag, de kender næsten, der er de skuner. Det er bare en lille rust. De får en 10. Hvor lang tid har du så haft ham? Han er kun 2 år gammel. Han har netop fået sin røde halefod.
Er du klar? Det er replikskifte, det er ordentligt. Jeg tager min replik nu. Er du klar? Ja. Skal vi ikke bare kaste os ud i det? Jeg tror godt, at det er også så. Måske er det noget, der fænger. Fuldstændig fyr og flamme. Festfyrværkeri. Nerver det ikke. Ja, så gør vi det. Ja. Held nu! Ja, den anden hånd. Held nu, det går okay. Åbn bare øjnene. Så kører vi op i dobbelt tempo, så plejer de at komme efter det derude. Jeg glemte, hvad vi skal. Nu kommer jeg! Og der yderst er det Rudolf von Ravenstein, mine damer og herrer. Disse tre mægtige ordensbrødre, som har kæmpet for vores sikkerhed og vores tros skyld, at de er kommet direkte fra Estland hertil, for i dag at vise deres mulighed for jer, kære godtfolk. Og jeg håber, de tre ridder er klar. Og se, hvad det er for tre riddere af dansk herkomst, der kommer her. Og den første skulle meget gerne være, det er det også, mine damer og herrer, Herre Henrik af Horsens! Og Henrik er kendt som en frygtindgivende ridder. Han har kæmpet mange store slag. Han har vundet mange turneringer, og er kendt for også at være en meget høflig og så meget høflig og dygtig ridder, der har hjertet på rette sted. Han fik en
jo kun den ene ring, mine damer og herrer. Men dog en ring, en stor hånd til hr. Falkenstein også. Ja, vi skal lige have lidt ud til hr. Otto. Har ham skruet det op. Han fortsætter igen ud nærmest til sine tilhængere i den ene, der må det næsten gøre. Og så har vi den stakkels mænd her. Ja, lidt hårdt skud her, mine damer og herrer. Hvis jeg ikke skal helt forkert, så er en mand, der bliver stadig alle mod alle. Ja, den sidste ordensmester ligger hårdt ud her mod her. Falkenstein. Henrik og Horsens tager sig af. Rappenstein. Og Otto er ved at fordufte. Og dybt her fordufte herrerne og underhold, mine damer og herrer. Og her røg den ene tyske ordensmester. Ja, og den kære også for at sætte sig selv ved at spille, mine damer og herrer. Og således er der kun 2 videre tilbage. Ja, Henrik og Horsens og Rappenstein, eller her Regenstein, mine damer og herrer. Her tæsker hårdt ud her.